Kjeld Nielsen, vi har lige hørt den svenske forbundstræner fortælle, at han har respekt for Danmark. Har han grund til det? Ja, det synes jeg da. Det er altid en speciel situation at spille mod Danmark. Danmark-Sverige, det er en kamp, som i sig selv lægger op til mange spændende ting. Det er ligegyldigt, om det er en VM-kamp eller det er en anden kamp. Men jeg vil godt sige noget om svenskerne. De har jo en lidt speciel situation. De har jo et kæmpe forventningspres på sig i øjeblikket. Og man må jo sige, at alt deres spil har jo ikke lykkes. Deres forsvarsspil har været formidabelt, det har været rigtig godt. Men deres meget stærke åbne kontraspiller, det er ikke lykkes endnu. Og angrebsspillet, det hænger heller ikke rigtig sammen. Det er måske vores mulighed i dag. Det er fortrøstningsfuldt at høre jo. Når man ser det på papiret, så er svenskerne verdensmestre, og vi er kommet over med ringeste pointtal fra vores pulje. Men det er jo ikke verdensmesteren, det er naboen. Det ringeste pointtal, altså før vi måske tog over, havde vi ikke forventet måske at gå til mellemrunden med point. Vi har fået et point. Det er jeg meget tilfreds med. Svenskerne har selvfølgelig gået over med maksimum point, men har ikke spillet godt. Vi kan jo sige sådan, vi har spillet 20 gode minutter endnu, og vi kan ikke gå hen og spille andet end bedre end det, vi har vist indtil nu. Så jeg er meget fortrøstningsfuld. Det glæder vi os til at se. Tak skal du have. John Iversen parerer i første omgang, og Nikolaj Jacobsen. Elegant nok. Det er meget godt, at Nikolaj Jacobsen vinder den første fight med Mads Olsson i målet. Det kan godt blive ret afgørende for deres indbyrdes. Og så sender Erik Veje bolden forbi Mads Olsson. Og Danmark foran med 2-1. Et herligt skud af Erik Veje, men også en god overgang her. Michael Fenger har lidt mere løb. Holder Lindgren med nummer 5. Har været en af de... Staffan Olsson til Per Carlén. Og heldigvis for John Iversen. Hårdt presset Nikolaj Jacobsen til 3-1. Samtidig en advarsel til Staffan Olsson. Det er vigtigt at vores midtzone i højere grad. Og det har han heldigvis stadig ikke. 4-3 til Danmark efter godt 11 minutter spil. Det er tydeligt at se, at Mads Olsson regner med, at Michael Fenger laver sin gammelkendte med at læne sig til sin egen venstre side og køre den ned til... Ny chance denne gang til Nikolaj Jacobsen. Og til Kim Grønnemose Jacobsen. Endelig en dansk reducering. 5-6. Og i 2 forsøg. Erik Veje får fat i posten, og altså reducering til det var Erik Veje. Men her lykkes det så. Det er vigtigt, at man sælger sig selv 100%, når man går ind over stregen over for en Mads Olsson. Og det kan man roligt sige, Nikolaj Jacobsen gjorde i den her situation. Springen sætter. Arrangerer. Flot kombination. Nikolaj Jacobsen suser over i modsatte side. Og godt for det. Hans 4. scoring. Det er stadig forsvaret. Selvfølgelig skal der også rettes noget på angrebsspillet. Men det er primært forsvaret, vi har problemer med her i første. Kjeld Nielsen, du havde en lille disput med dommerbordet her til sidst. Hvad var det? Jeg er lidt utilfreds med, at de norske dommer de er så svage. De ligger under det der pres, som svenskerne nu har lagt på den her kamp. Carlén ligger og laver så mange svinestreger i den her kamp, så bare halvdelen det burde være nok. De er ikke dømte, men vi skal ikke glemme, at det skal ikke overskygge, at vi har helt klart spillemæssige problemer. Vores angrebsspil fungerer ikke, vi er ikke glidet over det, der er en masse rod i det. Vi skal prøve at udrede det lidt, vi skal have større bredde på vores spil, og så angribe noget mere på ydersiden. Nok har Nikolaj brændt et par gange, men vi skal have nogle flere afslutninger for fløjene. Den første halvlejs karakteristika er også et kolossalt boldtab. Det er rigtigt. Det kan man ikke klare sig med. Det skal rettes. Nu ser du selv, Per Carlén, ham har vi meget besvær med. Fejl eller ikke fejl af ham? En gang til.
Ja, vi havde meget besvær med Per Carlin, uanset hvad han laver af tåstreger derinde. Ja, det er rigtigt. Det er et stort problem, men hvordan skal man dække op, når han lige pludselig går over grænsen og får lov til det hele tiden? Han ligger og giver albuer i hovedet og i brystet på vores forsvarsspiller hele tiden. Går igennem feltet, altså. Det er meget vanskeligt. En lidt kedelig udgang på første halvleg den ret, men spillemæssigt har vi været fint med. Ja, det synes jeg da. Jeg frygter lidt, at det første kvarter kunne blive måske udslagsgivende for kampen, fordi svenskerne vil tage som lyn og torden. Men jeg synes jo stadig er med. Vi er stadigvæk med, og vi glæder os til anden halvleg. Tak skal du have. Man har også i forhold til et svensk mandskab mulighed for med hans spillestil og kante. Flot målmandsspil, Johnny Iversen. Og endnu en scoring fra fløjen. Michael Fenger til 10-14. Stabil havløs Johnny Iversen. Mads Olsson står stadigvæk hos svenskerne. Og Fenger kan heldigvis også stadigvæk score på straffekast. Og han scorede 2 straffekast, så skal jo blive blandt de 8 bedste. Nikolaj Jacobsen har lidt held. Men også igen initiativ. Femte scoring fra Nikolaj Jacobsen. Og heller ikke svenskernes anden målmand, Thomas Svensson, var med i den kamp. Kim Keller med et frisk forsøg. På et tidspunkt, hvor der er lidt fart i angrebsspillet, reducering til 13-19. Ja, netop, at han er opmærksom på, om stregspilleren hele tiden løber ind i feltet for at komme hen. Chancer for at kvalificere sig til kommende VM. En kvalifikation allerede nu. Vi kunne give tid til at spille et hold sammen, som måske ville kunne gøre en bedre figur om 2 år end det her landshold hidtil har gjort her i VM-turneringen i Sverige, men de 2 kampe, hvor man ville diske op med en masse lækkerier. Indtil nu har de ikke vist ret mange nye ting med det. Og igen en frisk forsøg fra Kim Keller, der får bolden, mens han er i fart og passerer Mads Olsson. Så heldig havde man næsten ikke haft lov at være. Denne bold var gået i mål, men gerne at denne gjorde det. Kim Keller reducerer yderligere, og Danmark kun bagud med 5 scoringer. Ja, svenskerne er det eneste hold, som har dømt på svenskerne. Nikolaj Jacobsen. Og forbi Mads Olsson for en gang skyld. Det var til gengæld rigtig godt varieret, Nikolaj Jacobsen. Intensiteten er... Der er et par af de spillere, som ellers ikke har fået så meget spilletid. Ja, Nikolaj Jacobsen igen på et tidspunkt, hvor Danmark er i undertal for at reducere yderligere. Og nu kun 4 mål op i de sidste 5-7 minutter for svenskernes vedkommende. Men opgaven er også ligesom udført. Magnus Andersson til Robert Vennelænen, men de sidste kvarters tid formåede at spille os lidt mere ind i kampen. 4. scoring af Kim Keller. Har gjort det rigtig godt efter, at hans klubtræner og også landstræner Kjeld Nielsen, når man kigger op på tavlen, så ser det jo pænt ud. 23-20 til Sverige. Kommer du ikke til at drømme om i nat, hvordan det havde stået, hvis vi havde dækket ordentligt op? Jo, men der vil også være noget andet, der vil være en del af det mareridt. Det er de mange tekniske fejl. Altså mange tekniske fejl, der kan man jo ikke lave nogen ordentlig håndboldkamp. Det kunne vi heller ikke i dag. Det må man nok sige, at det var et af de steder, hvor vi virkelig lagde for meget. Vi havde faktisk perioder med masser af chancer, der smider vi bolden væk. Jamen det er rigtigt. Det er i forbindelse med de her tekniske fejl.
Men efter første halvleg, der sagde jeg også, at vi blandt andet har problemer med vores angrebsspil. Der er ikke styring nok på, der er ikke bredt nok i vores spil. Det får vi heller ikke rigtig i anden halvleg, man må sige. Det, som begynder at gøre noget der, vores forsvar tager en lille smule mere fra. Stadig går ind og tager nogle bolde, og vi får scoret på kontra. Det er reelt vores eneste aktiv i den her kamp. Der hænger et spørgsmål i luften. Glemte du Søren Gillelund? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror det ikke. Altså, jeg stod og vurderede, om det skulle være Søren eller Kim Keller. Valgte Kim Keller. Jeg synes, jeg gik ind og gjorde det fantastisk flot. Du valgte absolut udmærket med Kim Keller. Han har forvaltet sit VM-pund godt. Ja, det er rigtigt. Det er jo egentlig flot, at en spiller, der ikke har prøvet så meget i den her sammenhæng, og gå ind og gå så frisk til det. Det er da en fornøjelse. I morgen gælder det Ungarn. Noget, du har set dem i dag? Nej, det gjorde jeg ikke, men jeg har set alle deres puljekampe på video, og nu skal jeg så hjem i ro og fred og så kigge på den kamp. Jeg glæder mig meget til det. Jeg synes allerede nu, at det ligner et hold, som vi kan matche. Men så er vi jo nok nødt til at pille nogle af de her tekniske fejl ud. For eksempel minimere det til en enkelt. Vi får se, hvad morgendagen bringer. Tak skal du have, Kjeld. Vi har fået besøg af Nikolaj Jacobsen. Velkommen til dig. 7 mål over for verdens måske bedste målmand. Hvordan gjorde du det? Ja, det ved jeg ikke. Der er ikke ligesom siddet og tænkt over nu. Altså, jeg så, at der var mest plads, og så kastede jeg den derhen. Så godt jeg nu kunne. Det så ud som om, at du lagde al din energi i hver eneste scoring. Var det noget af det, landshold generelt manglede, det med at have viljen og energien? Ja, der manglede lidt vilje. Jeg synes, vi gav for hurtigt op, og ikke fik kæmpe nok. Så det kan godt være, det var det, der manglede. Altså, I spillede ikke jeres chance set fra dit synspunkt? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, vi har en kamp i dag, hvor vi kan gå ind og sige, at vi er alt at vinde og intet at tabe. Altså, der er ingen, der forventer, at vi kan slå Sverige på deres egen hjemmebane. Vi kan spille frit, men vi laver alt for mange fejl til at kan vinde sådan en kamp der. Ja, fordi det vi så i dag, det var jo egentlig en serie tekniske fejl, som I egentlig ikke har haft problemer med. I har haft mange andre problemer i de første kampe, men det har I da ikke haft problemer med at kaste og gribe. Nej, jeg synes godt nok også, at det var ret slemt i dag. Jeg ved ikke, hvor mange det når op på, men det var helt vildt. Så betyder det vel alligevel noget, at I får en god afslutning og trods alt kun taber med 3? Ja, det var meget godt, men de stopper også med at spille deres presspil, og det er nogle nemme mål, vi kan få lov til at lave til sidst, så det skal man ikke lægge så meget i. Nu bliver det nok en meget afgørende kamp i morgen mod Ungarn. Kan I rejse jer? Ja, altså det skal vi. Altså, det er jo også det, som et VM går ud på. Det er ikke alt sammen kun håndbold, det er også meget psykisk pres, der er på spillerne. Der er så kort tid at forberede sig på kampene. Så man skal hele tiden, når man har spillet en kamp, forsøge så hurtigt som muligt at glemme den anden der, hvis det altså kan lade sig gøre. Så der skal vi gå ind og vise, at vi opformår det. Men det er vel reelt kampen mod Ungarn, der kommer til at afgøre, hvorvidt at landsholdet når målet mellem de 8 eller 9 bedste? Nej, jeg mener mere, det er Island-kampen, at der kommer til at afgøre det. Ungarn tæver højst sandsynligt til Tyskland, hvis tyskerne fortsætter. Samt at jeg tror ikke, Island går ind og slår Rusland. Og så vil sige, at hvis vi slår Island ind i sidst, så kommer vi 3, Island 2 og Ungarn 2. Så det er også nok. Og som med et trylleslag har vi erstattet Nikolaj Jacobsen her i stolen med Kim Keller, en anden af de unge spillere, som havde personlig succes i dag. Men Kim, hvordan er det at have det, når det ikke går så godt for holdet? Det er klart, det er en positiv ting ovenpå den kæmpe skuffelse, det er at tabe sådan en kamp her. Du kommer ind og bliver sat på banen sådan en 7-10 minutter ind i anden halvleg efter, at det danske forsvar har været, angrebet har været utrolig stillestående. Så kommer du ind og sætter fart på. Det er vel herligt, at det lykkes? Ja, helt sikkert. Det er herligt for mig personligt, og det er også godt for holdet, at vi får vendt billedet, så vi tager en knepen sejr. Og jeg tror også, det er en af grunden til, at Kjeld satte mig ind, at jeg er en mere bevægelig spiller, end de spillere, der spillede hovedparten af kampen. Hvad der sker med din albue? Jeg kan se, at du har en ispose på. Jamen, jeg havde haft problemer, siden vi var på Island med min albue. Jeg landede ned på min albue, og den var hævet op til stor størrelse. Så lander jeg ned på den i dag i kampen. Så jeg skal have den tømt i aften for at væske. Hvordan gør man det? Man bedøver den, og så stikker man en sprøjte ind, og så hiver man blod og væske og hvad der er, ting og sager derinde. Det suger man så ud. Og så regner du med, at du kan spille håndbold i morgen igen? Jeg kan spille håndbold i morgen igen, det er helt sikkert. Ja, for det bliver vel en meget afgørende kamp nu, den mod Ungarn? Helt sikkert. Ungarn, det er det hold, vi skal holde under os, hvis vi skal have mulighed for at kvalificere os til AVM i Island i 95. Hvis vi holder dem under os, hvis vi vinder i morgen, så er vi garanteret en plads, eller en kamp, hvor vi kan spille om 9. 10. pladsen, hvor 9. pladsen så kan blive udslagsgivende for, om vi kommer til Island. Ja, det håber vi, I gør. Og med det friske spil, som I unge leverer, så er der vel også noget at bygge på videre frem?
Ja, helt sikkert. Vi viser, at vi har potentiale til et godt hold fremover også. Og der er også masser af unge spillere, der sidder derhjemme og har muligheder for at blive rigtig gode internationale spillere. Vi håber på jer i morgen mod Ungarn. Det gør vi også selv. Tak fordi du kom.